Altså i Halsnæs Kommune gør vi nogle ting anderledes, end de gør andre kommuner. Blandt andet ved, at man har ansat praktikansvarlige, som har fokus udelukkende på elever. Det giver overskud, og det giver tid, og det giver mig mulighed for også at lære eleverne at kende individuelt, så jeg kan sætte ind med støtte der, hvor der er behov for det. Skal vi kigge lidt på din opgave? Ja, det synes jeg. Ja. Her i Halsnæs Kommune, der bliver man også taget seriøst som elev. Og der bliver hele tiden fulgt op på en, uanset om det er fordi, der er udfordringer, eller der ikke er. Du skriver at læse observationer på borgere fra kollegaer, at læse handleplan. Halsnæs Kommune er jo en lille kommune, så vi kan dyrke vores fællesskab, og vi kan også udfordre vores fællesskab ved netop at ture og tænke fællesskab sammen. Og vi kender jo alle vores elever, lige så vel som vi kender hinanden i praktikstederne imellem, hvor vi netop jo sætter fællesskabet meget højt. Så eleverne i Halsnæs Kommune oplever hver enkelt som en elev og ikke et nummer i rækken, men som den person, som de nu er, med det, de har med sig i deres rygsæk. Jeg synes, det faglige fællesskab er super godt, fordi vi hver onsdag, når vi er i praktik mødes, der har man jo mulighed for at høre dem, der er kommet længere i forløbet end en selv. Og alle er villige til at hjælpe hinanden, og det giver bare et godt indblik i, jamen, hvad møder mig næste gang, jeg sådan skal på skole eller i praktik. Så der hjælper og støtter vi hinanden meget. Undervejs min studie, jeg mødte meget gode praktikvejledere og praktikansvar for kommune. Det var, at det altid jeg følte, at jeg ikke en spor, og det er ved forsvar. Og så hvis jeg har haft nogle problemer, så det altid var, som kunne hjælpe til mig. En god ting at have med i bagagen, hvis man overvejer sådan en studie her, det er jo, at man selv har lyst til at gå i et møde med andre mennesker, at man er rummelig, at man har empati, og at man er nysgerrig, fordi nysgerrighed er en vigtig del, og tålmodighed. Det faglige, det skal vi nok komme efter, det skal vi nok støtte op om, og hvis man først har det med i bagagen, som de kvaliteter som nævnt, så er man rigtig godt skridt på vejen. Det, der har betydet allermest for, at jeg har klaret mig mega godt, det er helt sikkert, at der er nogen, der har troet på mig i kommunen, og der er nogen, der har støttet mig, og jeg er blevet mødt ud fra, hvem jeg er. Jeg var meget usikker på, at på grund af min sproglige barriere, og jeg var mødt i kommuner med åbne hænder, og så det gav til mig mere ro, og så jeg kunne tro på mig selv mere. Det er fordi det andre tror på mig, som jeg var meget rolig. Jeg synes ikke, at man kommer sovende igennem sådan en uddannelse. Det er svært, og det er relevant, men jeg synes både skoler og kommuner, de er sindssygt gode til at gribe en, hvis der er behov for det. At selvom der er udfordringer, så skal vi nok hjælpe og støtte elever. Det kan være sproglige udfordringer, nogle elever har. Det kan også være, at nogle elever er ordblinde. Men at få løftet og tro på, at eleverne godt kan, det skal vi nok hjælpe med.